Nej, han slog mig ihjel! Jamen, Kina slog mig ihjel! Ja. Hey, hey, hey allesammen. Det er den mandige hjel her. Og velkommen til en super fed Roblox-video. Nej! Ja, jeg er ikke helt alene. Kom, Gilen, han kommer kørende på skateboard sammen med Simba. Ja, skateboard. Ja. Hvorfor er det, du skateboard, El? Jamen, jeg ved ikke, hvordan man får et skateboard. Jeg havde det bare nede på min hotbar. Jeg har ikke nogen hotbar. Nå, jeg havde bare skateboard nede på min hotbar. Jeg har en donutkasse. Jeg har købt for 75 Robux, og jeg ved ikke, hvad der er i donutkassen. Ikke det. Jeg har ikke gjort det. Jeg har spillet 7 minutter, og så har jeg et skateboard. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg har spillet 6 minutter, og jeg har ikke noget skateboard. Okay, jeg trykker Ctrl-P, så kan jeg samle det op, tror jeg. Nej. Jo. Sådan der. Kør, hallo? Kør. Nej, nu er jeg ikke. Du kan prøve at se, om du kan låne det. Hey! Det er måske... det er ikke så fedt, det her. Nej, hov. Prøv at hop. Man kan også hop. Nice. Kom så. Ej, hvor fedt. Jeg er totalt fan af det her. Hvordan får den her væk? Nå, sådan den der. Jo. Hvordan kommer jeg af? Okay. Tryk. Det kan man ikke. Man kan ikke komme af. Du er fanget på... Hvad tror jeg? Backspace. Backspace. Sådan der. Men vi skal jo spille, hvad var det, Donut Factory Tycoon, hvad det hed? Donut Factory Tycoon, hvordan samler jeg det op? Jamen, det ved jeg heller ikke. Jeg forstår i hele taget ikke, hvordan du har fået det der. Jeg er meget imponeret. Du kan ikke gøre noget med det. Du har ødelagt mit skateboard. Nej, jeg har ingenting gjort. Jeg lånte det bare. Kan du komme lige tilbage? Du har ødelagt mit skateboard. Nu går jeg over og klemmer den her. Bare fordi den her står lyserød donut bagved. Kan vi klemme den samme tycoon, eller hvad? Jeg tror, så vidt jeg kunne stå, så kunne jeg blive ansat hos dig. Ah, fedt. Det bliver rigtig godt. Der står jeg for hire. Der står jeg for hire. Så hyr mig lige. Og jeg kan unfriende dig. Jeg gør det. God idé. Hvordan bliver jeg hired? Jeg tror bare, du bliver hired, når du tager din egen tag. Det. Det er godt, man. Den låst, okay. Den der. Prøv at tage den der. Ej, se du der! det var rigtig god, den der. Det kan også være, du skal bygge lidt først. Ja, jeg kan godt være. Jeg kan godt lige prøve at bygge lidt. Det kan sagtens. Har jeg nogen penge overhovedet? Jeg har 0 penge. Det er fedt. Nej, du havde da 1000. Der var der 1000 penge på din ting der. Nej, jeg har 0. Nå. Men nu er jeg i gang med at lave, nogle donuts her. Det bliver rigtig godt. Ja, jeg laver nogle droppers. Så kører jeg rundt og på skateboard, indtil du kan... Ja, så det er klart, jeg kan ikke blive hyret i en donutbutik, som ikke rigtig er en donutbutik. Nej, det kan der selvfølgelig være noget om. Der er en kommando her, der hedder admin. Kan man bruge den? Ja, du kan blive admin for 650 Robux, kom Kien. Okay, så skal jeg være admin. Så skal jeg kigge alle de andre. Jeg bliver den værste admin. Og der er 1000 der. Det er da mega mærkeligt, man kan det, synes jeg. Ja, jeg bliver admin. Det er jo ikke sikkert, man kan noget som admin. Hey, du står i varen. Jeg er i gang med at købe ting. Jeg har 3 Lucky Blocks nu. What? Eller nogen i hvert fald. Og det er fordi, jeg spillede 10 minutter. Okay. Oplæg. Okay, så mens Alan bygger sin åndssvage donutbutik herovre, hvordan kan jeg blive hyret? Det ved jeg da ikke. Så må du skal vel til interview eller sådan noget? Jeg skal ikke til interview. Jeg åbner min Lucky Blocks nu. Ja, du skal ikke springe min tarkun i luften. Jeg siger det bare. Et donutsvær! Ses vi bare senere, eller? Nej, du skal ikke slå mig! Nej, man kan slå dig. Hvis du hører ham derovre, så bliver jeg sur. Vi skal have den der hængelås væk. Jeg ved ikke, hvordan man får den der hængelås væk. Nu skal jeg lige... Jeg fik 3 af det samme svær for min 3 kasse. Okay, jeg køber lige nogle penge her, for hvis jeg nu opgraderer bygningen, tror du så ikke, at jeg kan... Jo, det er det, jeg tænker. Jeg køber nogle vinduer der. Du... Owner door. Ja, nu kan jeg slet ikke komme ind. Sådan der. Nu kan du bare komme ind. Værsgo. Værsgo. Hey, du slår mig igen. Hør mig lige. Nej, jeg rørte dig. Rørte jeg dig? Ja, det er hver eneste gang, du kommer i nærheden, så er jeg ved at dø. Nej, jeg er ved at dø. Jeg gør ikke noget. Jeg slår ikke engang eller noget. Nej, det tror jeg simpelthen ikke på, det der. Superhero lærer. Bare superhero lærer. Hvad koster det? Hvorfor har du ikke købt en superhero lærer? Jamen, så køber jeg det. Jeg køber lige superhero læreren. Hov, prøv lige at se. Kan du gå ind nu? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke købe en superhero lærer. Så døde jeg, El. Du slår mig ihjel. Nej. Det kan da godt være, at du slet ikke kan blive hyret, så. Ved du hvad? Så laver jeg bare mit egen donut factory. Hvor er din henne?
Og jeg kom ind i det der superhelte rum der. Ja, det kunne jeg ikke. Jeg laver min egen herovre. Din er skrald. Din er skrald, El. Ej, det må du ikke sige. Jeg har lige købt en kappe dropper, en cape dropper. Jeg har mistet mit svær. Hvor kommer jeg hjem til? Hvem er ham der? Hvorfor vil han være her? Hvad hedder han? Pedro? Nej, Pedro. Pedro? Nej, Pedro. Hallo. Pedro, Pedro, kom her. Men kom, Kine, nu er vi jo skarp donor-konkurrence i stedet for. Ja, det tør jeg siges, mand. Nu skal du bare se her, hvad vi gør. Nu viser vi hvem der bestemmer her. Hvor jeg okay. Har sådan en... Jeg har købt sådan en upgrade, der er rigtig god mod konkurrenter. Okay. Det er sådan... Okay. Hvor er du henne? Jeg har købt. Jeg er på... jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jeg er et andet sted. Okay. Sådan. Drop. Lad os se. Nej, du må ikke komme forbi. Jeg tror, jeg kan se dig derovre. Og der. Jeg smider lige en gave til dig. Jeg vil ikke have dine gaver. Jeg skrider missiler efter dig. Hvad? Er det mig? Jeg tror ikke, det er mig. Der er ikke nogen missiler ved mig. Der er der en med en kat på skulderen der. Jeg kan ikke se dig. Nej, men jeg gemmer mig også. Altså, jeg har bygget... prøv at se. Et flyvende tæppe. What? Hallo? Regnbuesvær. Hallo. Lad mig lige prøve den. Lad mig prøve. Simba, prøv lige at stå stille. Oh. Whee! Så sommer lige mig, El. Prøv lige at se mig. Det skal jeg også have. Jeg skal lige have den der. Den kan du ikke bare få. Se, den laver regnbuer. Det er jo mega hurtigt, det her. Du kan ikke bare tage mit. Jamen, vi arbejder jo sammen, skal du tænke på. Eller? Det gør vi overhovedet ikke. Du ville jo ikke ansætte mig før. Ej, men du stjal fra kassen eller sådan noget. Nu sidder jeg fast. Kom, Kine. Jeg vidste, hvem der er boss. Kom, Kine, jeg sidder fast. Jeg skal have fri. Næh, nu når det ikke. Jeg er ved at bygge en kæmpestor donor-restaurant herovre, ting. Donor-ting. Jeg ved ikke, hvad kan det? Donor-fabrik, det er det der. Donor-fabrik. Jeg er nødt til at vise jer min karakter, fordi han var åbenbart... jeg hoppede af tæppet, og så døde jeg nærmest. Altså, det stod bare... Så ses vi bare senere med mit flyvende tæppe. Ej, du stjal fra mig. Jeg har aldrig stjålet. Køber nogle flere dropper her. Upgrade og sådan noget. Sådan der. Ej, de er flot, de der. Det ligner ikke så meget... Det er hurtigt ben at gå på nu. Det ligner ikke en donut. Hvorfor kommer ham der ind? Du skal ikke gå her. Hvorfor tager du min flyvende tæppe? Har taget dit flyvende tæppe? Jeg tror ikke, du kunne bruge dit flyvende tæppe mere. Øjeblik, jeg kommer og hjælper dig. Jeg har også den her fjeder. Jeg har nogle løbehjul nu også. Jeg har lige hoppet op på min. Det er mega nice. Man kan køre på væggene, næsten. Jeg kommer over til dine. Hvor er dine? Nede i hjørnet. Hvorfor er der... Jeg rører min luften. nej. Nej. Man kan ramme donuts ned, så ryger man op. Eller jeg kan kom, ramme et eller andet. Kom, vi dræber ham der. Nej. Nej. Kom, Kine. Det er et sindssygt løbhjul, det her. Er dig på tæppet? Nej, jeg rører op i luften. Jeg ryger ud af mappet. Nej, okay, jeg blev på mappet. Ude af donut-mappet. Kom her. Ja, jeg skal lige købe noget, så jeg kan slå mig ihjel. Jeg køber lige en gun her, sådan her. Jeg håber, den virker lidt bedre end den der. Når du er udenfor nu, simpelthen. Okay. Ja, jeg har vist dig, hvem der er boss nu. Jamen, jeg ligger herovre i flere dele. Det er meget smukt, vil jeg sige. Meget pænt er der. Hans torso er skilt fra hoved og krop. Og hvad det? Det er altså det bedste. Et indjørningesvær. Det kan man ikke bare købe. Jo, ja, klingen, det er tungen på indjørningen. Er det ikke det svær, jeg har? Nå ja, jeg kaldte det for et regnbuesvær før. Det er jo en helt vild tunge, den der. Prøv at se, det er jo fuldstændig mega nice, jo. Summelig, den her. Altså, stor fan. Stor fan, det her. Hvad kan jeg købe her? Extend conveyor. Ja, bare køb. Sådan der. Masser. Sådan der. Og hvad med den her? Kom, Kine, jeg er ked af at sige det, men jeg tror, jeg har vundet det her spil lige om lidt. Nej, jeg kan ikke skyde op der. Hallo? Du skal bare ramme. Okay. Jeg har ramt ham helt vildt meget. Kom væk med den der, hvor man thumbs-up-ting. Thumbs-up. Jeg har købt det her mange ting, kom, Kine. Jeg elsker de her farver. De er jo sindssygt fede, mand. Ja. Det var også derfor, jeg valgte, at vi skulle spille det spil, fordi der var mange farver. Det er flot. Det er bare ærgerligt, at du er så dårlig donut med, at du ikke kunne blive ansat hos mig. Altså, jeg vil bare have høje standarder, åbenbart. Sig det igen. Sig det en gang til. vi er lidt efter en med andre kvaliteter her i Aliens Donuts Show. Nej, Simba. Sig noget til ham. Jeg har ikke gjort noget. Nej. Jeg vil bare se, om du bliver til en... Vi skal bare se, om du bliver til en indjørning, jo. Hvorfor kan jeg ikke skyde dig det der?
Hvem rammer den her der? Rammer den her der? Er du død? Simba! Den der pistol! Ej, den der skyder kan kun skyde den ned på ingen liv. Åh oh, nej. Den kan ikke slå dem helt ihjel. Åh oh, nej. Det er jo totalt ubrugeligt, så. Jeg har donuts over det hele. Der sidder donuts fast alle steder her. Ja, okay. Jeg går lige ind og køber en carpedropper mere. En carpedropper? Nå, jeg skal også have den der superhero lærer. Hvorfor har jeg ikke den? Åh, hvad er det der? Åh, hvad er det for en superhelt? Er det den der... Er der ikke sådan en panda eller sådan noget? En ny superhelt, der hedder en panda eller sådan noget? Det ved jeg da ikke. Skal jeg sgu da vide? Jeg ved da ikke noget superhelt ting. Vi spiller Donut Factory Tycoon. Kom, King. Nu må jeg lige komme ind i kampen. Jeg ved ikke noget. Jeg er helt ny. Kom, King. Jeg ved ikke noget. Oh, jeg er helt ny. Åh, nej. Hvor kommer de der kapper hen? Kommer de ud her? Åh, der går mega mange donuts! Ej. Du køber også den der superhero lærer. Ej. Vi ser den der boss. Ej, jeg skal have en donut, så. Sådan, mand. Superhero lærer. Here we go. Kom, King. Vi skal have nogle donuts. Ja. Kan man spise de der donuts, eller hvad? Prøv at se, hvor mange der er. Det ser alt for godt ud. Oh, der er sygt mange donuts. Fik du åbnet de der Lucky Blocks der? Der er noget her, buy now. 30 minutters Lucky Block. Sådan. Har du fået en 30 minutters Lucky Blocks? Jeg har lige købt en. Jeg har fået tre stykker. Så, der fik jeg. Sådan, nu har jeg en et scroll. Hvad er det hedder på dansk? Det ved jeg ikke. Nærmest sådan en papyrusrulleagtig ting med ild i. Sådan en med en spil på. Ja, jeg kommer lige at vise dig den. Ja, den er rigtig fin, vil jeg sige. Meget flot. Jeg glæder mig helt vildt meget til. Meget mandig og sådan noget. Ja, jeg kan næsten ikke vente. Jeg kan godt høre, at du er fuldstændig ekstatisk. Ja. Du kan godt lige lukke op for mig. Her kommer jeg med den her fine. Prøv at se den. Kan du se den? Er den ikke flot? Åh, kom, jeg lukker den her. Jeg ved ikke, om den kan noget. Jeg kan... Hey, det... Så... Nej, kom, Kine, jeg tabte min papyrusrulle med i. Den ligger her. Nu er den væk. Ej, jeg mistede min Lucky Blocks, kom, Kine. Du har lige kostet mig, jeg ved ikke. Jeg kan ikke huske, hvor mange Robux det var. Men du skylder mig Robux nu. Hashtag, kom, Kine skylder. Du gik lige min fælde, jo. Jeg vil vise dig, hvad jeg havde fået, jo. Så dræber du mig. Hvad gik du lige ind i? Ej, jeg synes, det er dårlig stil, det der. Det var vildt sjovt. Ej, det er der faktisk rimelig delte mening om. Lad mig omformulere. Der er bred enighed om, at det ikke var sjovt. Det var helt vildt sjovt. Jeg åbnede den, og så lukkede jeg igen med det samme. Og så vædte du lige ind i. Ja, det... Folk synes ikke, det var sjovt, kom, Kine. Jo, hvem er det, der skyder løs lige nu? De griner jo ikke, kom, Kine, vel? Jo, de griner. Hvis I griner, så skriv ned i chatten, at I grint. Nej, I grin. Der var ingen, der grinede, kom, Kine. Det var der ikke. Hvor mange Robux kostede den hel? Jeg ved ikke. 60 eller sådan. 60-90 stykker. Åh, rip Robux. Rip 60.000 Robux. Du kan ikke bare få lov til at komme ind. Ja, prøv at se. Jeg er blevet venner med Captain America. Han har givet mig sit skjold. Eller? Hvordan får det? Ja, det kunne du tænke dig at vide, hva'? Nej! Det er da meget søjende. Hov, han bliver... Jeg kommer bare på sådan en af. Okay. Okay, han døde bare. Jeg kastede skjoldet i. jeg troede, han skød på dig, og så ramte skjoldet eller sådan noget, så døde det. Nice. Jeg er stor fan der. Mega sindssygt, at spille Donut Factory Track nu. Men jeg prøver lige at skyde på dig, så ser vi, om jeg mister liv. Det gør jeg faktisk ikke. Jeg prøver at kaste den her. Jamen, jeg kan ikke stå der ihjel. Ej, hvis jeg nu står sådan her måske. Jeg kan ikke stå der ihjel, eller hvad sker der? Hvad har du købt? Har du købt admin? Nej, jeg har ikke købt noget. Jeg du ved ikke, mega hvor... bare købt admin. Jeg tror bare, det er, fordi du ikke er så god til den her tycoon. Hashtag L er hatman. Er admin. Hatman. L er hatman. Ja, det kan jeg godt skrive. Hashtag L er hatman. Det er fint nok. Hashtag L er hatman. Alle ved det, L. Jeg går ind og køber nogle flere ting. Og... Du skal ikke bare købe nogle flere ting. Hvad bruger man de der superhelte droppers til? Det ved jeg ikke, men det var derinde, jeg købte et skjold. Og jeg kan købe en Black Panther hat. Okay, det ser slet ikke forkert ud. Jeg vil hellere være Iron Man. Giv mig Iron Man hatten i stedet for. Nej. Ikke for Iron Man. Jeg har købt... Jeg skal være Iron Man! Nej, du var lige Iron Man, ja. Så skal jeg da også være Iron Man. Jamen, jeg kunne ikke få den på, så jeg har ham der Pantheren. I stedet for. Det er Batman. Nej, det er Panther.
nogen panter. Det er da Batman, det der. Det er da ikke Batman. Det er da ham der, den nye superhelt. Det er Batman. Pandaman, eller hvad han hedder. Pandaman. Det er det er Batman. Nej, det er da ikke Batman, det der. Hvis der er noget af det der, så er det Batman. Ej, jeg vil sige, jeg synes ikke, det ligner særlig meget Batman. Hvordan får den der Iron Man? Oh, hvad er der her? Jeg kan få alt andet. Jamen, det ved jeg ikke. Man skal være gjort af noget bestemt noget for at få den, tror jeg åbenbart. Panderman. Jamen, Panderman. Det er lige mig. Altså, folk må gerne lige skrive det ud, om det ikke også er Panderman. Åh, nej, jeg sidder fast. Godt, jeg er fri. Det er ikke Panderman. Der er ikke noget, der hedder Panderman. Jo, der er. Har du ikke set Superhelte-filmen? Der er ham der, panderen der. Hvad fører den der trappe op til? Det ved jeg ikke. Jeg er i gang med at lave en ny conveyor belt herom. Den fik op til noget. Ej, men det må man lige lave om. Det er også fordi, du ikke tror på Panderman. Det er derfor. Okay. Så Pedro herover vil slå os helt vildt lidt. Hvorfor hopper du ind i min tycoon, ham der? Du får med Captain America skjoldet. Hvordan spreder ham? Nå, ja. Kom her, mand. Nej, han slog mig ihjel. Kom, Kina, han slog mig ihjel. Ja, der var ikke nogen vinder af Pedro-man og kom Kina over. Pedro. Okay. Han hedder Pedro. Pedro-man. Pedro-man. Det er også forfærdeligt navn. Det klinger ikke super godt, vel? Bare random hat. Sådan. Hvorfor kan jeg ikke blive Iron Man? Kig nå, okay. Så er jeg bare Panther-man. Man kan købe alt muligt sindssygt her, jo. Skal jeg helt sikkert have den der? Ja, helt tosset her. By hanging Captain America donut dropper. Ja, jeg ved ikke, hvad den gør med. Okay. Click to drop board. Prøv her, nu køber jeg nogle flere Lucky Blocks, og så skal du ikke komme og slå mig ihjel igen. Ja, der står click to drop board, og så klikker, og hvad tror du, der sker? Tror du, den dropper boardet? Nej. Det må du lige... Hvorfor... Hvad var det, jeg fik der? Jeg fik en eller anden rød flaske, og så forsvandt den igen. Jeg har en håndgranat. Kom, Kine, jeg har en håndgranat! Hvor har du det skram fra? Hvordan får du alt det der? Jamen, det er fordi, jeg er god. Jeg er Panderman. Du er så meget admin, man. Jeg har Panderman. Se, der er et eller andet, her. Ej, jeg skal lige have det her tæppe. Det skal jeg også lige tjekke ud, det der. Har du set, der er et eller andet her, man kan komme op til? Det skal ses. Panderman, han er på sagen. Jeg tager lige min pandervåben her. Hvad er det her? Ej, det er nogle flotte panda-våben, jeg har. Jeg mangler bare en panda-dragt. Jeg har fundet et sted uden for verden, som der er en kok på, og der er nogle byggemand Bobs og en masse donuts. Ja, nu skal se. Nu kommer pandamand på et flyvende regnbue-tæppe. Kommer du også herop, eller? Ja, ja. Skal du op og se, hvad du laver? Ja, det går nok langt ud, det der. Jeg er på vej derude. Det der blok helt ude i luften, ikke? Langt væk. Wow, det er langt væk, det her. Kan du mærke, at jeg skyder på dig? Nej, men jeg kan se, at der står en pandamand. Der er pandamand, mens... Jeg har også en Spider-Man-hat på. Det ligner mest en rygsæk, men jeg tror, det var meningen, det skulle være et hoved. Prøv at se den her. Noget? Jeg kastede en håndgranat, den kan ikke så meget. Ingen ved, hvor den blev. Jeg har købt et hoverboard, som ikke kan droppes. Oh, den sprang i luften der. Prøv at se min pandamand-våben her. Okay, så ses vi bare senere, altså. What? Der er ikke engang en animation for, at den virker. Nej. Kom, Keen. Hvad gjorde du? Jeg har brugt pandamand-våbenene. Rip, kom, Keen. Fordi El, han er sur over, at jeg stjal hans Lucky Blocks-ting. Han var så glad, at jeg ville vise mig den. Døde han med den. Hvorfor har jeg ikke fået nogen kills? Og der er 0 kills, men 4 døde. Jeg har også 0 kills. Det må være omvendt, så. Jeg er slet ikke død, jo. Så. Mit bud er det, fordi du er dårlig. Ah, kom, Keen. Jeg tror, det er den primære grund til, at du ikke har fået nogen kills. Nej, det er altså ikke derfor. Det ved jo folk også godt derude, og det er slet ikke derfor. Skal jeg den der nu? Okay, jeg den virker! Yes! Uh-huh. Woohoo! Okay, hvad kan jeg købe? Jeg vil have den her til at virke. Jeg har sindssygt mange de her, mand. Der kan der snart ikke være flere herinde, altså. Der kan snart ikke være flere af mine heller. Det er jo fuldstændig sindssygt, det her. Jeg siger det bare. El, du kommer lige og viser dig noget sejt, ikke også? Og du skal ikke sige, at det ikke er det sejt, som du nogensinde set. Selvom... nej, den virker ikke helt. Jeg kan se noget regnbueværk, der flyver ind i din ting. Ja, det er lidt mig.
Okay, jeg skal bare finde ud af, hvordan man styrer den, måske. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Hvad er det? Det er en indhjørning. Den er fuldstændig umulig at styre. Jeg har fået en anden tycoon. Jeg kan godt huske, at det var også totalt umuligt at styre der. Hvordan kan de lave sådan en, man ikke kan styre op og ned og ned og op, og så... kan den ikke lande fint her? Jamen, hvis du køber admin, så kan du styre den. Nej, nu blev den væk. Nej. Det er rigtigt nok. Den er vildt fed, den her. Jeg er stor fan. Altså, jeg har næsten opgraderet min tycoon, tror jeg. Har du opgraderet din helt? Ja. Hvis der er noget, jeg har, så er det opgraderet den helt. Har du set, jeg købte et nyt niveau herop? Det er der. Og jeg random hat! Det skal have. Det har jeg bare haft 1000 år. Ej, det har du ikke. Jo, det har du måske haft. Jeg tror, jeg startede med random hat. Det var det allerførste, jeg købte, måske. Ej, det synes jeg, det er ikke okay. Nej, den flyver på hovedet. Den er helt vildt irriterende, den der el. Indjørning i el. Rolling red hoverboard. Det er donut mob. Den er skrald. Og du har bare købt det hele heroppe, mand. Hvis der er noget, jeg har, så er det købt det hele. Ej, det. Hvis godt lige har sagt det til mig, synes jeg. Ikke har købt det hele. Også, jeg har købt bare det hele, altså, der er ikke noget problem. Nej, det var ikke med det. Ja. Hvis jeg skal have det hele, så skal jeg bare have det hele. Så køb bare det hele. Jeg tror, det er dit loggeblok, du stjal for mig. Jeg tror, det er dem, der har gjort det her råd. Har du set? Om 2 minutter, så får jeg sådan en 30-minutters blogs. Der kommer over og viser dig, hvad det er, jeg har fået. Nice. Men du må ikke ødelægge den alt. Jeg skal nok lade være. Jeg holder panda på åbne i ro. Jeg har købt et tag nu. What? Det skal jeg også have. Hvorfor får du de der våben, henne? Det fik jeg en loggeblok. Nå, okay. For jeg kan ikke finde det nogen steder. Jeg kan ikke forstå det. Kom, Keen. Nå, jeg faldt ned, og så kom til at købe et andet. Det er helt vildt dårligt. Ja, jeg er ikke helt tilfreds med det køb der. Det er mega skrald. Køb den der indjørning der. Hvis jeg der ville jeg købe den der indjørning der. Den er mega fed. Ja, det er godt med, det er det næste, vi skal købe, måske. Alle pengene værd. Hvordan har du fået 78.500? Motorcykel. Jeg tjener mange penge. Jeg har købt alle droppersne og sådan noget. Ej, jeg tror, du har købt noget fra Robux. Nej, det tror jeg altså ikke, jeg har. Jamen, det er jeg ret sikker på. Okay, hvis jeg nu siger zombie-attack, tror du så, du bliver angrebet af en zombie nu? Det håber jeg ikke. Kan zombier godt købe motorcykler? Man kan godt forsøge i hvert fald. Lad mig sige sådan. Så man lige mig. What? Zombie attack på motorcykel. Hvordan? Hvad? Er det? Det skal du også have. Hvordan kommer man ind i din base her? Den er åben. Nå ja. Jeg har 4 lucky blocks nu. Kom. Nice. Er det fordi, du har spillet en halv time? De lille i dag. Ja. Prøv at se, hvad. Der fik jeg Spawn Ghost. Jeg er blevet mega mandy nu. Okay, der er ikke noget ved. Det er den mandige knallert. Den mandige knallert. Må jeg se den mandige knallert? Er det dig, der står ude foran med sådan en sjov kostyme på? Ja. What? Jeg ved ikke, hvad det er, jeg har fået her. Jeg har også fået den her. Så man lige mig, kan du flyve med nej, det der på? Nej, blev min kappe af. Jeg ved ikke, hvad det er der. Jamen, det var fordi, du ikke har købt admin, det er derfor. Nu er den væk. Men prøv at se, hvad jeg også har. Et 8-bit sort. Hey, du skal ikke slå mig ihjel. Nej, du slår mig ihjel. Så blev du til sådan nogle små blokke. Du flækkede mig fuldstændig. Ja, med 8-bit sort. Og nu er der bare fri adgang til hele din base. Jeg kan stjæle det hele. Alle dine penge tager jeg nu. Haps, 40.000, dem har taget alle sammen nu. Og min mand er... Hvad? Jeg har ikke respawnet nu. Min mand er totalt ødelagt. Ja, jeg skal have 1.000 stykker. Jeg kan stjæle din Robux herovre. Seriøst, jeg kan ikke engang reset. Hvor er du henne? Jamen, der hvor du slog mig ihjel, der er mit kamera bare. Jeg er usynlig nu. Jeg kommer nu. Alright. Er det nogen her, El? Ja, lige der er sådan cirka der. Okay, skal vi lave en outro så her? Ja, det tror jeg. Jeg har fuldt den ødelagt, mand. Okay. Jamen, det var Donut Factory Tycoon, hvor El, han tabte stort, vil jeg sige. Nu, næsten ligesom, når vi spiller TNT Wars. What? Og hvis I godt... Når I godt kunne tænke jer til mere, så kan I vise det med likes og kommentarer altid på videoen lige nede. Tusind tak, fordi I så med. Håber helt meget ses i næste afsnit.